Jeg går udenfor i det gode vejr, for da jeg for nogle uger siden udgav en video om Allpowers R1500 powerbank og tilhørende solceller, jamen så var der tre ting, som jeg ikke nåede at vise dig, og en af de ting, det kræver, at vi starter herude. Samtidig så har jeg også fået fingre i R1500's storebror R2500 og et sæt transportable solceller med dobbelt så meget output som dem fra sidste video, så du kan få et indblik i, hvad du kan gøre, hvis du har brug for mere power. I sidste video, der viste jeg, hvordan R1500 både kunne drive lyset i mit studie og lod mig streame video til min fladskærm uden at have hverken strøm eller internet i huset. Jeg fik også tilkoblet mit mikroovn, så jeg kunne få friske varme popcorn til filmen. Men selvom jeg viste dig, hvordan du kan tilslutte solceller til R1500, jamen så fik vi aldrig at se, hvad de solceller egentlig kunne levere. For sådan en kedelig grå vinterdag, som det var sidst, den er ikke rigtig optimal til produktion af vedvarende energi. Men nu er vi kommet ind i forårsmåneden, og i dag er der blå himmel og masser af sol. Så nu skal vi se, hvad de transportable solceller egentlig kan. Og da den her video jo også handler om mere power, så skal vi også se, hvor meget mere energi det store 400 watts transportable panel kan levere under de samme forhold. Lidt senere, der viser jeg dig også, hvordan du kan oplade din powerbank fra din bil, og så ser vi nærmere på Allpowers app, og på, hvornår du måske kan få brug for storebror R2500. Men lad os starte med solcellerne. Jeg har gået op på taget af vores rækkehus, fordi det er et fladt tag, og der er frit udsyn til solen. Det står stadigvæk lidt lavt på himlen her i starten af marts måned, så jeg tænkte, det var her, vi fik de bedste forhold. Jeg har startet med at sætte det lille 200 watts panel til, så lad os prøve at se, hvor meget energi de giver. De leverer lige nu 140 watt til denne her, så omkring en 2/3 af, hvad de kan levere max. Men hvad sker der så, hvis jeg sætter 400 watt panelet til? Lad os prøve at se. 400 watt panelet, de leverer lige nu 250 watt, så lidt over 100 watt mere. Så der er altså en forskel. Jeg har faktisk set dem være op på over 300 her i dag, og de her var også op omkring 170. Det angrer jeg selvfølgelig lidt af vinklen til solen. Jeg tænker, at når vi kommer lidt tættere på sommer, hvor solen er tættere på os, jamen, så kan de godt komme endnu højere op. Men det er altså sådan, som det er lige her nu i marts måned, så 140 og omkring 250. En anden ting, jeg ikke fik vist dig i forrige video, er muligheden for at oplade din powerbank via din bil. Det var der nemlig nogen, der spurgte om i kommentarerne, og jeg kontaktede derfor Allpowers for at høre, om det var muligt, og det er det. Og nu har de sendt mig det kabel, der skal til, så lad os prøve at tilslutte det. Det bliver tilsluttet her i siden, samme sted som man tilslutter solcellerne. Og i den anden ende, der er sådan et godt gammeldags cigartænderstik, som jeg kan slutte til bilen hernede. Du kan sådan set bruge det her, uanset om du har en elbil eller en benzin- eller dieselbil. Den eneste forskel her er på din benzin- eller dieselbil, der skal motoren jo ligesom køre, hvis ikke du vil dræne dit 12 volts batteri undervejs. Så lader vi ved fuld styrke, og det ser ud til, at det er lige over 100 watt. Så det kommer selvfølgelig til at tage en 10 timers tid at lade den her fra 0 til 100, men hvis du er afsted på en køretur, så er det jo en mulighed. Nu har du i hvert fald mulighed for at lave vehicle to load, kan man sige, i en hvilken som helst bil, bare du har et cigartænderstik. Den tredje ting, jeg ikke fik vist dig i forrige video, var Allpowers app. Og så lovede jeg jo at vise dig R1500's storebror. Så lad os bruge den som eksempel. Den er lidt af en mobbedreng på 29 kilo, så ikke helt så transportabel som sin lillebror. Men til gengæld, så har den et batteri på hele 2016 watt-timer. Altså 75% mere end R1500. Det betyder, at den kan levere strøm i 75% længere tid. Men hvad vigtigere er, så kan R2500 også levere 2500 watt via sine 230 volt stik. Hvor R1500 jo kun kan levere 1800 watt. Hvorfor det er vigtigt? Det skal jeg nok vende tilbage til om lidt, men lad os lige først se på appen. For at aktivere Bluetooth, så holder du DC-knappen inde et par sekunder, og så kan du connecte inde i Allpowers appen. Inde i appen, der kan du se aktuel state of charge, og hvor lang tid du kan levere strøm med det aktuelle forbrug. Du kan også se, hvor meget strøm der går ind og ud. Lige nu er det 0 watt, fordi der jo ikke er tilsluttet noget til den.
Du kan også gå ind og tænde og slukke for de forskellige outputs direkte fra din mobil. Sådan der. Og går du ind under indstillinger, så kan du bestemme, hvor hurtigt powerbanken skal oplade, når du tilslutter den til et almindeligt 230 volt stik. Og her kan du vælge mellem tre forskellige niveauer. Generelt så har batterier bedst af at lade ved lav styrke, så hvis du ikke er travlt, så kan du vælge den indstilling, der hedder mute. Så tager det cirka 3 timer at fylde batteriet fra 0 til 100%, og det er også på den her indstilling, hvor blæseren i R2500 kører ved lavest hastighed. Så lad mig lige prøve at tænde den en gang. Sådan der, og hvis jeg går tilbage på hovedskærmen, jamen så kan jeg se, hvor meget jeg lader med, altså mit input, og det er omkring 660 watt på R2500 her. R1500, den lader ved omkring 400 watt, når den er på mute-indstillingen. Hvis jeg går tilbage til indstillinger og vælger den indstilling, der hedder standard, jamen så sætter vi ladestyrken op, og den kommer op på ca. 1000 watt. Det betyder også, at blæseren derfor kører lidt hurtigere. Vil du lade hurtigst muligt, så kan du gå ind og vælge den indstilling, der hedder fast mode. Og så kommer der fart på. Så lader R2500 nemlig ved hele 2000 watt, så du kan fylde batteriet på en times tid. Under indstillinger, der kan du også aktivere det, der hedder eco mode. Når den er aktiveret, så slukkes der automatisk for både AC og DC-stikkene på maskinen efter den tid, du indstiller nedenunder. Og det kan være fra 1 time og op til 6 timer, så du kan sikre, at den ikke dræner sig selv for strøm. Jeg er gået ud i mit køkken, for jeg lovede jo at vise dig, hvorfor det er vigtigt, hvor meget strøm din powerbank kan levere. Umiddelbart så lyder de 1800 watt, som R1500 kan klare, jo som ret meget. Men ser vi for eksempel på et af de mest populære køkkenapparater de senere år, airfryeren, jamen så er der altså masser af modeller, der kræver meget mere strøm end det. Nu er vores airfryer ret lille, så den bruger ikke ret meget mere end 1300 watt. Men for at simulere, hvad der sker, hvis du forsøger at trække mere strøm end det, så har jeg tilsluttet vores brødrister ved siden af. Så lad os prøve at se, hvad der sker, når jeg tænder for de her to. Vi starter med airfryeren. Og den trækker som sagt omkring 1300 watt. Men prøv at se, hvad der sker nu. Så røg vi op på 2100 watt, og det er altså mere end R1500 kan klare. Men hvis vi prøver at sætte den over på R2500 og lave den samme øvelse. Vi starter med airfryeren. Den kører. Den trækker de 1300 watt. Og så tænder jeg lige brødristeren også. Og nu trækker vi de 2120 watt. Og det kan R2500 sagtens klare. Og det er derfor, at det kan være en pointe at have en powerbank, der kan levere lidt mere strøm end som så. Jeg stopper lige dem her igen, så du kan høre, hvad jeg siger. Sådan der. Det er en forfærdelig larm. Nå, nu er en airfryer selvfølgelig bare et eksempel, men jeg tænker, at det er et meget godt et, for det kan jo være relevant for folk, der er i campingvogn eller måske i kolonihaven, og som har lyst til at bruge sådan en til at lave mad med. Pointen er, at har du elapparater, der trækker mere end 1800 watt, jamen så skal du altså op i en større powerbank for at kunne drive dem. Det behøver ikke at være en airfryer, det kunne også være en elradiator eller en elkædesav eller lignende. Hvis du har fået lyst til at få din egen energibank derhjemme, så er det bedste sted at købe AllPowers produkter via deres europæiske hjemmeside. De har et noget større udvalg, end du kan finde i de danske webshops, og når du køber direkte hos AllPowers, så får du også 5 års garanti. Du skal bare registrere dit produkt, når du har modtaget det. De sender fra Tyskland, så leveringstiden er kun få dage, og hvis du bruger koden TV10, så får du ekstra 10% rabat, når du bestiller også på varer, der er på tilbud. Jeg har lagt link til alle de forskellige produkter nede i beskrivelsen. Vi ses!